Halløjsa, og velkommen til en ny video. Så er vi på kysten igen. Jeg skal ud og se, om jeg kan finde en havørred. Det her, det er sådan en helt almindelig, fin middag. Jeg er lige kommet til Ærø, og så må jeg bare se, om jeg kan finde en havørred. Det har du kunnet lade sig gøre de sidste par gange, så må det ikke det kan lade sig gøre i dag. Jeg har sådan et par timer, inden jeg skal have hentet resten af familien ved færgen. Så derfor har jeg valgt et spot udefra, at jeg ikke har længere tid, at det skal være et spot, som plejer at give fisk, og et spot, som er let tilgængeligt. Så nu vil jeg simpelthen lige få min stang ud af bilen her. Bummelum. Stadigvæk ølandsvobleren fra sidst. Ingen skift i det. Min stang har bare ligget i bilen faktisk siden den sidste tur i tog med Nyborg Sportsfiskerforening, så ja, jeg har ikke været god til at rydde op siden sidst. Jeg plejer ellers at tage hjem og gøre det helt rent og lækkert, men det kan ikke ske hver gang. Vi ses ved vandet. Så er jeg på vej hen til spottet, og der står en anden lystfisker. Det er rigtig fint. Så kan vi lige få hørt ham om, han har været heldig at fange nogle fisk, eller det har været sådan lidt kedeligt. Nu må vi hen og høre, og så vil jeg ud og fisk. Så kom vi i baljen og fik lagt de første par kast. Jeg startede lidt før jeg plejer, simpelthen fordi der står en anden gut derhenne. Han skal holde over at fiske vandet af her. Det føles dejligt køligt i vandet. Vinden er en svag brise. Men stadigvæk masser af bevægelse i vandet her. Og så kan jeg heldigvis stadigvæk komme ud og gå på det her sandstykke og fiske hen mod hotspottet. Så nu vil jeg bare stille og roligt gå her langs sandet. Få fisket af ud over det mørke. Og så se, om der ikke skulle byde en havørred forbi. Vi er jo talt ind i efterårets måned. Så jeg tror på, at trækkende fisk, jamen de skal lige meget forbi her, som 500 meter hen ad kysten, hvor jeg hellere lige vil have startet med at fiske, men nu står han der. Standfiskene. Ja, de står selvfølgelig på deres standpladser, og fisk, der kun kommer ind for at søge lidt føde, tager ud igen med det samme. Jamen, det er derhen, hvor han står, og så lidt længere derhen af. Men pyt nu med det. Jeg starter her. Håber på, at jeg finder en havørred derudaf. Og så ser vi, hvad der sker. Nu har der lige en lille fisk på. Den er jo for lille, den her. Det er en af de små. Jeg bytter nu med det. Vi får den lige lynhurtigt afkroget her. Prøv at se. Den er med fedtfinde. Så det er en af dem, der er vilde. Dejlig med vilde fisk her. Skal vi lige have den afkroget lige så fint her. Skal I bare se. Bum, Carl. Fedtfinde. Fin fisk. Videre med dig. Så er der fisk herude. Jeg kunne have mærket et hug lige før. Det var altså bare et bedre hug. Jeg prøver lige at lægge et kast mere. Jeg havde et hug herude, hvor jeg tænkte, det her, det er en fin fisk. Men det var bare det der dunk. Om det så var den samme som den her, det er svært at sige. Men fisken er her. De hugger på ølandsvobleren. Jeg skal bare finde nogle store fisk i stedet for de her små smolt. Nu er det jo ikke udsætningsfisk. Dem her, det er vilde fisk. Det er med fedtfinde. Det er så dejligt at se. Og så ved jeg godt, vi alle snakker om lige nu med det der fynsk lakseklækkeri, at det skal lukke, og uha, og hvad vil det gøre ved fiskeriet og så videre. Det er jo svært at sige, hvad det vil gøre ved fiskeriet, men man kan jo lægge mærke til mine sidste
3-4 ture her, selvom det er bitte små fisk, jeg går og fanger. Selvom det er de her smolt og yngle, jeg får fat i. Det er altså med fedtfinder. Det vil sige, det er altså fisk, der kommer sin naturlige gang for vores åer og bække. Fordi når de er så små, så vil de have været, hvis det var udsætning, så vil de have været fedtfindeklippet, fordi de er simpelthen ikke ret gamle, dem her. Og det betyder altså, at det kan lade sig gøre. Det er faktisk ved at være et stykke tid, siden jeg har fået en fedtfindeklippet fisk. Så kan man selvfølgelig sige, at de fisk, vi får på 50 plus eller 45 plus, det kan stadigvæk godt være, selvom de er fedtfinder, kan jo godt være en gammel ældsesmindefisk. Men de små her, som er, jeg kommer lige en helt jæger derude, men de små her, som er under 40, man går og fanger nu her, de er simpelthen, de vil have været fedtfindeklippet, hvis de kommer fra ældsesmind af. Og det betyder, at de vilde fisk, de kan godt, og de er altså derude. Vi skal bare passe på dem, få dem sat ud igen. Og så har vi noget at fiske på de næste rigtig mange år. Nå, det var ikke sådan en størrelse fisk, jeg gerne vil vise jer i dag. Nu håber jeg ikke, ham derhen her går og tager fiskene, før jeg kommer derhen af. Men ellers må jeg bare fange nogen også. Jeg har ikke set dem fange nogen endnu. Så kom jeg hen på første hotspot. Der går ligesom et rev ud her, så jeg bakker lidt baglæns for fisk ud over det mørke område, der ligesom laver sådan en arm ind til kysten, og der går sådan en rev ud. Jeg har ikke rigtig stødt på noget fisk endnu. Jeg havde lige den der hen i så jeg fanget. Og så har jeg haft to hug efterfølgende, som bare var forsigtige hug. Så det har nok været flere af de små fisk. Men her der går sådan en rev ud. Det plejer at være fødestedet, Når der er havørreder inden for at søge noget føde, så plejer det at være her, som er en af stederne, der ofte giver en god halvmeters fisk fra sig. Men det er det med tålmodigheden, og vandet stadigvæk er varmt. De er ikke herinde fast. De trækker ind og spiser, trækker de ud igen. Og så er det lige det der med at finde ud af, hvornår er de herinde, og hvornår er de ikke. Det er stigende vand. De næste par timer endnu. Det vil sige, at vi har med strøm at gøre, for jeg kaster også skråt fremad, men for at rulle bagud ind, så strømmen har ud at gå. Vinden er der lidt af, ikke noget vulgært, men den er i ryggen, og der er lidt læge bag klinterne. Men så lang tid der er strøm her, og vandet er stigende, så plejer der godt at kunne stå nogle fisk herude. Simpelthen fordi der kommer frisk vand ind, der kommer køligere vand ind udefra, og så er det med, at strømmen får det skiftet. Det plejer at være en god kombination. Men nu må vi se. Har det i hvert fald mærket de små, men det er jo ikke dem, jeg er efter. Jeg er jo efter sådan en god halvmeters fisk. Det vil være så dejligt efter snart en 2-3-4 videoer her, hvor jeg snart skal døbe mig selv som smoltkongen. Fordi jeg får jo fisk, når jeg er fisk. Men det er jo ikke de rigtige fisk. Og det er jo bare så svært, for når man er ude at fisk, så går man ude og fisker sin spot. Og hvis det så kun er de små, der er der, så kan man jo ikke rigtig gøre noget ved det andet end bare skynde sig videre. Og så selvfølgelig nyde, man har haft et par fisk i hånden. Afkroget fiskene, det er altid dejligt. Så er jeg nået hen forbi bådehuset. Har lige haft en rigtig fin fisk med ind og vende. Lavet et let kast ud til den igen. Mærkede lige to prik på avnen. De er så forsigtige. Nu går jeg videre henad med den her ølandsvobler. Håber på, at en af fiskene kan komme i tale. Det er også super klart vandet her. Det er en relativt neutral, jeg har på. Den er jo stort set bare transparent med lidt glimmer. Så jeg vil egentlig prøve at skifte til en helt anden. Jeg går og tænker sådan lidt fladbukken. Den wallet fik jeg lige med, så det bliver i stedet for et langt og slankt, så bliver det lidt mere kompakt og buttet. Og så ved jeg ikke lige, om jeg skal over i min yndlingsfarve,
eller det bliver noget andet. Det ser jeg lige, når jeg skal hen og have en lille pause længere henne, fordi de er altså nogle af fiskene. Og jeg har altså lige en pæn fisk med ind og vende. Fine bølger efter, store skyg. Lavet lige sådan et lille japkast ud til den. Fik to prik prompte. Men ikke noget, der blev sittende på. Altså det er simpelthen en, der bare har været henne lige og nip eller slå til den. Men det var i hvert fald en god målsfisk. Gæt på, den var 45, det var ikke noget voldsomt. Men bare det, man ser andre fisk herude, det giver lidt blod på tanden. Endnu en følger efter. Igen sådan en, der kunne være midt i 40'erne. Og jeg skal simpelthen lige fiske i sidste 70-80 meter. Og så er det simpelthen avnskifte. Det kan godt være, at jeg fisker med totalt neutrale farve nu her. Men summa summarum er, at jeg har følger efter. Og nu har jeg altså haft det flere gange. Og de prikker så forsigtigt. Enten ser jeg følgeren, eller mærker jeg simpelthen de mest forsigtige puff. Ja, hvor man bare ingenting kan gøre. Så nu får den lige de sidste meter med den her helt neutrale. Og så skifter jeg altså til en fladbuk. Jeg kunne godt finde på at tage en rød og sort eller et eller andet, som de kan se. Også fordi så på tilbagevejen, jamen, så kan jeg gøre det, og jeg kan gå en lille smule hurtigere. Mange gange så siger man, jamen, skal man fiske samme stykke tilbage? Jamen, mange gange vil man bare springe det over og skynde sig videre. Men hjemme væk med af min tid i dag er, at jeg har ikke tid til flere spot end det ene her. Jamen, så tænker jeg lidt, at så skulle jeg næsten skifte avn og fiske det tilbage. For jeg har også set fisk, jeg ikke har fanget. Jeg har set fisk, jeg ikke har fået fat i. Og det kan jo godt irritere mig en lille smule. Så nu vil jeg lige gå op og slå en streg. Og så vil jeg simpelthen skifte til en lille fræk fladbuk. Bare for at få noget andet på, fordi at, de her fisk, jeg har set, de to skygger. Det er målsfisk, eller overmålsfisk. De er en 45 stykker, eller noget, vi har gæt på. Og dem skal jeg altså have kontakt til. Det kan simpelthen ikke passe andet. Så fik jeg slået en streg og skiftet navn. Fladbukken. Rød og sort. Og så med tre perler og en lille trækrog. Bare for at være sikker på, at hvis de går derude og piller, så vil jeg altså have dem. Og det er ikke for at få de små til at sætte på, det er simpelthen fordi, det er faktisk hver gang, jeg har haft sådan en, de her måske en 45 med inde og vende, jamen så jeg kunne kaste ud til dem, og så har jeg fået sådan et efterfølgende par prik i den bagefter, som om den lige skulle tjekke, er det her mad, er det ikke mad, så om den lige napper lidt bagi, men det, jeg skal altså lige prøve at lave om på ved at skifte farven her, og så se hvad der sker. Så er I med. Så fik jeg lige snakket med den anden fisker, der gik her. Hyggelig gut. Ligesom mig har købt et hus på Ærø. Har taget fiskeriet op igen, selvom man har fisket en masse som knægt og ung. Har haft en pause med fiskeriet, fordi der sker mange ting i ens liv. Han flyttet til Ærø igen. Købt et hus herovre. Bor det som fritidshus. Bor faktisk op på Østfyn. Ja, under 5 kilometer fra, hvor jeg bor. Og har hus herovre. Og er begyndt at fiske herovre igen. Helt perfekt. Altså, det er bare... Det kan noget, det her. Og han er super glad for det. Og han kender selvfølgelig alle pladserne herovre, fordi at, jeg kunne forstå, at han havde også købt min fiskeguide og så mine videoer. Så det er jo dejligt, at det kan smitte af på folk, at Ærø, det kan bare noget fiskerimæssigt. Også selvom vi får de her ture en gang imellem, hvor vi rammer en nulbong, eller rammer en 5-6 ture i træk, hvor det kun er de her små smolt, vi rammer. Men sådan er fiskeriet bare. Vi kan ikke gå ud og trække den store fisk hver gang. Men derfor er det stadigvæk dejligt at gå herude. Det er super hyggeligt. Og så især, når vi møder andre, der har samme passion og samme muligheder. Det er jo bare fedt. Så var der en fisk, der hoppede på derude. Lad os se, hvad vi har med at gøre. Se, hvad vi har med at gøre. Der var en, der ikke kunne stå for
fladbukken her. Der er højt. Der er højt den af. Ej, det var en fin målsfisk. Jamen, hvad skal man sige? De er altså herude. Den sad ellers i trækrogen. Hvorfor kunne den ryge af? Nå, den sprang fri. Den vi ikke med op. Det var helt sikkert en målsfisk, den der. Der var boogie på derude. Og det er det, som jeg siger, at de er her. Det er bare lige et spørgsmål om at ramme dem. Og det var fladbukken her, rød og sort. Der var kontant afregning, men igen, de er forsigtige. Og jeg har ellers sat min krog 3 perler bagud, og ikke kun. Jeg fisker altid med 2 perler. Men når det er så forsigtige fisk her, så plejer jeg altså at sætte den 3 perler bagud. Simpelthen for, at de har en chance for at få den. Ikke så de sluger den jo vel, men altså, at den lige kommer lidt længere ind, når de går og piller i avnen, jamen så kommer katten lige komme ind i saksen og sæt. Men fedt lige at mærke en fisk. Det var helt sikkert en, gæt den til 45. Fin fisk. Det var sådan en, vi godt lige ville have haft i hånden og vennen. Men prøv at høre, den skulle være sat ud alligevel, hvis den ikke er mere end de der 45. Så helt perfekt. Dejligt. At den så ryger af. Ja, ja. Skal de gøre en gang imellem. Men de er her. Nu skal der fiskes. De bliver ved med at hoppe fiskene derude. Og de er lige foran snuden af mig også. Der er simpelthen fisk ind og træk nu her. Det er bare sjovt, jeg ikke kan få noget af det rigtige tale. Jeg kan ikke få det til at sætte på. Nu er ellers fisket med enkeltkrog og sat trækrog på. Ej, der var en derude igen, der var på der. De tager så forsigtigt. Det var helt op og vende i overfladen, det er også. Det er det helt utroligt så forsigtigt, de tager. Skal jeg virkelig prøve at sætte enkeltkrog på igen? For jeg kan simpelthen ikke. Jeg missede lige den, I så før. Jeg har lige haft en mere på, der. Jamen, den var lige på i 3 plask derude. Og det er det her. Nogle gange, jamen, så sætter trækrogen bedst, og nogle gange, så sætter enkeltkrogen bedst. Og det er bare så svært, som noget kan være. Men der er fisk på pladsen. Der sker lidt hele tiden nu her. Det er super, super spændende. Nu skal jeg bare få en fisk til at blive sættende på. Et hug mere, der ikke bliver sættende. Så er jeg altså skiftet til enkeltkrog igen. Og når man så har enkeltkrog på, så misser man fiskene og tænker, ah, jeg skulle have trækrog på. Der er ingen regel uden undtagelser for, hvordan og hvorledes. Jeg har lige set et marsvin svømme rundt her også. Det er måske det, der gør, at der er lidt liv herude nu, fordi mange gange sådan et marsvin, det kan faktisk godt sætte gang i tingene, sætte gang i ruske lidt rundt i det, presse måske nogle havørreder længere ind, eller presse dem rundt for deres stampladser i hvert fald. Men jeg vil bare lige sige, at der sker lidt. Jeg har lige haft en mere på, ligesom før. Måske større. Og et hug, mens jeg snakkede med jer her også. Skal vi lige se, om vi ikke kan få de fisk i tale. Det bliver jeg nødt til. Endnu en fisk mistet. Godt nok en lille pjevs. Men nu er der altså skiftet til enkeltkrog igen, fordi det er det eneste, jeg har fået dem til at hænge på de første par gange her i dag. Så nu er jeg simpelthen skiftet til enkeltkrog. Og jeg har simpelthen ikke har fået sat mit kamera sådan, så jeg kan filme hukkene hver gang, men det bruger så meget batteri, og så skal jeg have ekstra med, og det er så besværligt. Jeg ved godt, der er mange, der sætter deres GoPro, så man kan få hugget og det hele, og har powerbank i lommen. Det har jeg ikke lige fået til den her tur. Simpelthen fordi jeg bare regnede med, at det skulle være sådan en lyntur her på kysten. Og det blev det også. Men lige nu sneer det altså lidt med fiskere. Og de er her. De er alt for forsigtige. Og nu er det 2-3 gange, jeg ikke har fået sættende på trækrogen. En, jeg filmede. En, jeg lige havde på i 3 sekunder. Jeg tænkte, nu sætter jeg krogen. Eller jeg havde sat krogen, tænkte jeg. Tænder jeg kameraet, så er der slap lige en lige, som jeg trykker på knappen. Og så havde jeg lige en lille pjevs nu her, hvor jeg bare tænkte, ej, nu er det slut. Skifter jeg simpelthen til enkeltkrog igen. Bare for lige at gøre noget andet.
Så de reagerer altså på rød og sort. Jeg plejer også at skifte på rød og sort, når efteråret går i gang. Når træerne begynder at skifte fra grøn til rød, jamen så skifter jeg også min avn fra de her klassiske tobisvobler, man bruger om sommeren, der er dejligt neutrale og går over i orange og røde farver. Så følger egentlig træernes natur. Det har altid virket for mig. Og det passer med, at det er nu her, når træerne begynder stille og roligt at skifte farve, jamen så skifter jeg også stille og roligt avn. Det kan lyde lidt mærkeligt, at man passer det ind sammen med det, men jeg synes nu, det giver mig godt mening. Men nu fisker jeg videre. Jeg skal simpelthen have dækket noget mere vand af. Jeg skal simpelthen se, om jeg ikke kan få en af de her fisk i tale. Desværre var de så langt ude, de helt store, der hoppede. Dem vi ellers godt har haft på, det kunne jeg godt have tænkt mig. Men vi kan ikke vinde hver gang. Men turen har været mega sjov for mig, nok sjovere for mig, end for jeg har set, fordi I ser ikke alt det action, der er herude ved kysten. I ser ikke fiskene hoppe derude, så ens sanser de reagerer. Man får lige et hug, man får lige et prik derude. Jamen de ting, det er bare, det er sådan noget, man skal herude til kysten for at kunne opleve. Men bare det, at man kan tage herud sådan en almindelig midt på dagen eftermiddag. Få alle de kontakter, få alle de fisk, der hugger på. Se store fisk. Jeg har i hvert fald haft to 45 plus på. Altså, det har været helt suverænt her lige nu. Mangler bare at få dem i hånden. Og det er nok fordi, man er taget herud og tænkt, nu skal man lige ud og se, om man kan ramme en god fisk. Jamen, så blev det bare sådan en tur, der driller lidt. Og de sidste 3-4 ture, jeg har set, er jo også bare smolt og smolt og smolt, uanset om det er spændestangen eller fluestangen. Jamen, så er det jo simpelthen kun små fisk, jeg har fanget. Og i dag har I indtil nu i hvert fald kun set mig have en lille fisk i hånden. Jeg har flere på. Ja, det skal ikke lykkes hver eneste gang. Men derfor giver vi nu ikke op, for det er bare det, der giver endnu mere blod på tanden. Fordi så skal der bare fiskes noget mere igennem. Der skal gives noget mere gas. Fordi de er her. Det er helt vildt her, når vandet er så varmt, hvordan fiskeriet bare kan gå helt amok. Altså, som jeg snakkede om for et par klip siden, jamen, fisk sprang ude. Så langt ude, jeg ikke kunne nå dem. Jeg havde lige to på. I så den ene. En anden, jeg smed med det samme. Og så havde jeg nogle hug derude, jeg ikke kunne få dem til at sætte. Så valgte jeg lynhurtigt. Skift til enkelkrog. Det tager ikke 30 sekunder lige at klippe trækrogen af. Binde en enkeltkrog på. Og så tænkte jeg, nu skal der simpelthen ske noget. Og i samme øjeblik igen, slukkede fiskeriet fuldstændig. Jeg har ikke set en fisk. Jeg har ikke mærket en fisk efter. Og jeg går med det samme avn. Jeg går det samme sted, for jeg gik det lige dobbelt, når der nu var så meget action før. Men jeg ser ingen fisk i overfladen. Jeg ser ingen fisk springe langt ude. Jeg har ingen følger med ind. Det er vildt, som sådan en plads her. Den kan i 10 minutter kvartere fuldstændig eksplodere. Havørreder springer rundt. Havørreder følger med ind. Hug her og der. Og så går der 10 minutter, måske et kvarter. Slukker det fuldstændig som arm. Eller trykker vi bare på off-knappen. Og så er pladsen bare helt tom for fisk igen. Det er så vildt at opleve, at man lige pludselig har kvarterer, man bare tænker, fisk, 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 fisk. Og så er man gået på vejen, hele vejen herude, ingenting. Nu går man her en gang til, ingenting. Det er så vildt her med sensommerfiskeriet, eller vi er jo i efteråret, men vandet er jo varmere, end det plejer at være, på grund af de hedebølger, vi har haft. Og det gør bare, at fiskene, de kommer lige ind. Lynhurtigt skal de have noget føde. Og så er de altså bare dem, der er trukket væk igen. Og det viser, hvorfor vi kan gå på vores pladser og få en nultur 2-3 gange i træk, hvor vi tænker, den plads, den skal bare holde fisk. Og man ved, den holder fisk. Og så kan man komme ud på pladsen, og så på 10 minutter har man kontakt med 5 fisk. Det viser simpelthen bare, hvordan fiskene de simpelthen ikke er på pladsen hele tiden. De simpelthen trækker ud og ind.
eller i hvert fald deres aktivitetsniveau, det ændrer sig fuldstændig. Der var også et marsvin herinde samtidig med, at der var gang i fiskeriet. Var der et marsvin, der vendte rundt derude. Det lignede jo ikke, det jagede synderligt. For normalt når marsvin jager, og flytter de altså noget vand derude. Det lignede egentlig bare, den svømme sådan lidt rundt og hygget sig. Og det kan også være, at nogle gange, at man så får presset fiskene lidt ind til kysten, når marsvinene er der. Jeg synes nu, så lang tid marsvinene bare svømmer rundt derude, så har de aldrig generet mit fiskeri. Nogle gange tværtimod har de faktisk gjort fiskeriet bedre, fordi lige før eller lige efter et marsvin, der kan altså sagtens være masser af gode havørred herude. Men jeg bare sige, at lige så hurtigt, som jeg fik skiftet trækrog, lige så hurtigt skete der bare ingenting lige siden. Så nu er jeg på vej tilbage. Så hvis der ikke kommer et klip med fisk her om lidt, jamen så er der en afslutning op ved bilen. For det er fuldstændig dødt ufiskeri. Det er som om, jeg går i et totalt tomt hav. Jeg har ikke engang set en følger siden. Det er helt utroligt. Men jeg beholder samme arven på. Det kan i hvert fald ses. Jamen, slutprut finale. Det kunne desværre ikke lade sig gøre at få havørrederne i tale igen her efter. Ja, at de havde været der en gang. Men sjovt at komme ud på pladsen. Først gå herhen af, få 2-3 små fisk, en der røg af, en i hånden og et par hug derhen af, hen og vende, skift arven. Lige pludselig så eksploderer fiskeriet. Store fisk, der hopper og springer langt ude, hvor jeg ikke kan kaste ud. Marsvin, der kommer forbi, fiskene kommer ind. Jeg får et par rigtig gode, tunge hug. Godt nok kun i sådan 5-6 omgange på hjul, så jeg ikke engang når at tænde kamera. Tænker, den der trækrog skal skiftes til enkelkrog. Og skifter til enkelkrog, begynder at fiske igen. Bum, fiskeriet slukket. Ikke se den fisk sige. Det er sådan fiskeri er. Det er sådan havørredfiskeri fungerer. Men alt i alt, super fed tur for mig. Jeg håber, I kunne få lige så meget ud af den, som jeg kunne. Men ellers ses vi den næste. Knæk og bræk.